Hej igen, YouTube. Jeg har optaget lidt over 4 gange nu, så nu er jeg ved at blive pænt. Ikke man sige sur, men ja. Jeg sagde, det måske ville blive den eneste video. Og jeg er stadig i Norge. Ja, så. Ja. Så jeg har ikke muligheden for sådan at game og optage det. Det vil jeg også rigtig godt. Nu sker der noget ud, jo, fordi det kommer der ikke. Og så er der noget med den ordentligt i en af videoerne. Fordi at jeg kan ikke så godt lide den YouTube layout, som jeg sagde, jeg godt kunne lide det. Jeg troede sagtens, man godt kunne få baggrunden hele vejen, men det fandt jeg ud af. Nej, det kunne man ikke. Bye til det gamle gode. Og nu har jeg så bare selv en ny YouTube layout, så det virker egentlig lidt. Ja, men Mr. Bunky har faktisk ordnet sit på en. Han fandt en god løsning på det. Så hvis I kunne tjekke hans kanal, altså. Og jeg er venner på Skype også. Har lidt over 100 subs, tror jeg der er. Meget cool fyr. Han burde egentlig. Jeg synes, altså. Nu det er jeg der ikke med sådan almindelige YouTubere gags, fordi du har trods alt mange subs, du er trods alt god på YouTube. Jeg vil sige, at en dansker ligger du pissehøjt. Du ligger jo øverst på gamer-ranglisten i Danmark. Med mindre Spirit over også dansker, men det tror jeg med mig ikke, men jeg ved det ikke. Jeg har ikke set. Men der er en af mine venner, der har set ham. Og så jeg sætter mig ikke så meget ned med subsen. Altså. Jo, det gør jeg så. Så sådan set. Så. Say what the fuck. Men jeg synes egentlig, at jeg kan godt forstå det, hvis man har et navn, man ikke kan lide lidt, ligesom gags, at man så finder på sådan et quick. Det er jo lidt ligesom at skifte navn, men altså, han hedder rigtig Philip. Jo, ikke fordi, at jeg skal sige, at til alle, men de fleste, jeg vil sige, de fleste, de ved det. Jeg kan også. Jeg synes, respekt for, at man finder på sit eget navn på YouTube og sådan noget. Altså. Jeg vidste faktisk ikke, at Benny One, han rigtig havde læst dem. Fandme en rum. Jeg troede faktisk, han havde godt lidt regnet ud med gigs, at den nok havde et andet navn. Men Benny, det kan man jo faktisk sagtens hedde. Så jeg tænkte faktisk til at starte med, at ja. Til en rigtighed, Benny, og han så fundet på det der med Benny One, altså. Det var det, jeg troede. Kedelige kanal, vi har, altså det. Og nu spørger jeg sikkert, hvorfor fanden gjorde du ikke det herfra, vel? Jeg tænkte ikke lige på, at man kunne gøre det her. Det skulle
selvfølgelig have tænkt på, men ja. Den her video her, den kommer sådan nok til cirka 10 minutter, jeg tror. Vil sige, eller jeg skal ind og have vafler lige om lidt. Fordi vi ved, hvis du skal i dag, så skal jeg have vafler. Og det smager bedre godt. Nu så jeg Geeks, man har også sådan en kæmpe mikrofon. Og hvis man ikke så godt kan høre mig, så er det fordi, jeg sidder med sådan en lille bit pis-headset. Det lyder lidt dumt, når Geeks siger, at man skal have en ordentlig mikrofon. Og så har han også en kæmpe mikrofon. Jeg troede, han havde et godt headset. Der har han vel så også, men jeg tænkte bare, seriøst? Da jeg så det, fordi og nu er jeg også sådan, jeg har en ret lav stemme. Og det er ikke sådan noget, jeg sådan tænker sådan meget. Egentlig er det mere sådan noget, jeg tænker på, om det materiale, man leverer, er godt. Hvis det du optager, det ikke er godt. Hvis du bare er sådan en kreativ noob, som vi var på et tidspunkt i Minecraft, så drop det. Der er ikke en skid. Der ved jeg, hvis du er kreativ, så kan du noget. Jeg troede en gang på, at hvis du var på YouTube og du så spillede Minecraft, så var du god til Minecraft. Det var bare sådan standard, og det, jeg har også lagt mærke til, når jeg sidder og laver let's play, så går det bare vildt godt. Når så sidder jeg og laver en single, bliver bare sådan for sjov, så går det bare lort, skød, fucking lorte shit til, ikke? Og jeg tænker bare, say what the fuck, altså. Ja. Og det er pisse irriterende, hvis I kan høre lyd i baggrunden, så og min mor og min far og bedstemor og bedstefar, jeg gør det anderledes. Jeg har lukket mig inde i et rum, sådan set. Jeg kan ikke rigtig gøre så meget ved det i mig. Sorry. Og det er stadig fra iPad'en af. Ja, altså. Ja, og der kommer også noget sort på sådan noget i skærmen. Det er fordi, jeg laver en masse med noget grafik og noget. Skide dejligt. Flimrende, yeah! Det er så fordi, at jeg sidder jo putter grafikken på her, så planlægger det skal være flimrende her. Flimrende! Så sådan en Geeks, når han laver webcam video, så kan han rigtig meget at klippe det. Konstant klipning, det er faktisk sidst passion. Fordi hver gang han ikke siger noget, så bliver der bare klippet. Så lyder det som om, at hver gang der kommer den der punktumpause der, den er der bare ikke. Og det er bare skide fedt, at man kan finde på sådan noget også. Hvordan kan man det nu? Kan jeg se, det er ret lang tid tilbage, så. Altså, hvordan kan du bare finde på sådan noget hurtigt? Det giver ingen mening. Altså, come on. Men vi ses i hvert fald, og der er også lidt udtryk. En af mine venner, der hedder Nikolaj, der er med i den her kanal, som I sikkert kender, hvis I har set en af vores Minecraft Let's Plays. Han har fundet på at sige, for helvede. Og jeg ved ikke lige, hvordan her ting, så det skulle staves, men ja. Sådan er det i hvert fald lavet, og jeg siger farvel lige i 10 minutter sekundet, hvis jeg kan. Skal vi se, om jeg kan? Skal vi se?